Ja, og så er vi så tilbage med den anden skøre tvilling, Nicolas Renzi, og jeg kan se, at du har taget en hund med. Jo, han er sådan en god hund, og han er lige blevet slippet. Nå. Hvad er så dine værste minder? Det var nok dengang, da der var en slange, der hed mig i øret. I ører? I begge ører faktisk, det er derfor, det er helt ophævet og store. Okay. Ret at vide. Nå, lad os så høre, hvad dine gode minder er. Det var dengang, jeg fik ham her Mapsen her. Det var en god hund. Og især da han landede sig for mig. Han lavede en stor debut, der hed Hundedanseren. Vi kan så se på din internetside, at du skriver, at din hund har store boller. Er det rigtigt? Ja, de var rigtig nok, men jeg har ikke rigtig skrevet det endnu, for Jo, jeg tror sådan. ja, okay, det måske godt være, at der er en enkelt smutter, men ellers så tror jeg altså, at jeg har rigtig meget hævnligt, for han er jo bare en lille hund. Ja, det er så fint nok. Nå, lad os så se. Skal nu... Ja, hvad vil du spørge ham om? Nej. Har du nogle rigtig særlige og sære minder fra måske ferier? Og måske andet? Jeg havde jo for dengang, da jeg var på ferie i Brasilien, og så kom der en eller anden Hula Bulgermand og slog mig lige i hovedet. Au. Det kan jeg sige, det gjorde ondt. Ja, man kan ikke... Jeg var også engang i Egypten, og så var en mand, der klædte sig ud som mumie. Det var særlig fedt. Ja, okay. Nej. Nå, det var så ret sært svaret, det der. Tak, jeg tror, vi lukker ned på programmet.